Stokbro, så du præmierne? Antonio, jeg vandt dem. Stokbro, så må du være fra 10. H ligesom jeg. Vi er en klasse af vindere. Vi er de bedste, og det er her er fyldt med kærlighed. Lidt indad her og der, skumle blik. Det bliver trist på skolen, når vi stopper. Går og Ole gider ikke mere. For vi er ikke til at stoppe. Tag alt hvad vi kan få. Vi er den for 10. H. Birgitte. Vi har den bedste sang. Inspireret Thomas Tang. Og lige til denne klang. Birgitte. Hvis nu I skulle have glemt det, så blev vi mestre på lejetur. Alle 3 præmier, dem tog. Vi er ikke til at stoppe. Tag alt hvad vi kan få. Vi er den for 10. H. Birgitte. Vi har lavet den bedste sang. Inspireret Thomas Tang. Prøv lige til denne klang. Birgitte. For vi er ikke til at stoppe. Tag alt hvad vi kan få. Vi er den for 10. H. Birgitte. Vi har lavet den bedste sang. Inspireret Thomas Tang. Prøv lige til denne klang. Birgitte. Det er dig, der er hesten her. Nej, du er en hest. Jo, du er. Gider du ikke godt gå? Ved du hvad, din mor er en ged? Du har ged i blodet, den nu være. Ja, idiot, hest, makrel. Vi er en klasse af vindere. Vi er de bedste, og det er her er fyldt med kærlighed. Lidt indad her og der, skumle blik. Det bliver trist på skolen, når vi stopper. Går og Ole gider ikke mere. For vi er ikke til at stoppe. Tag alt hvad vi kan få. Vi er den for 10. H. Birgitte. Vi har lavet den bedste sang. Inspireret Thomas Tang. Prøv lige til denne klang. Birgitte. For vi er ikke til at stoppe. Tag alt hvad vi kan få. Vi er den for 10. H. Birgitte. Vi har lavet den bedste sang. Inspireret Thomas Tang. Prøv lige til denne klang. Birgitte. Du lugter lidt af hesteautist. Nej, du lugter af hesteautist. Jeg synes, du Din lugter mor af siger selv, at du lugter af hest. Du har ged i blodet. Min søster. Filmer du stadig for det? Ja. Du gør det der. Fuck, det er godt, Rikke. Det der bare blive ved. Kan man godt nok løse? Nej. Giv mig Claus. Nej, det er det. Ja, jeg har. Sensuelt. Så lige mund. Vi er det for 10. Birgitte.